Hey guys, og velkommen til den her video. Hey, finally back in Denmark again. I dag er det tirsdag den 15. august 2023, og jeg er tilbage i Danmark. Så det her, det bliver første vlog fra Danmark af. Det er for vildt. Jeg har lige været ude at rejse i 5 uger, og jeg har allerede en USA-vlog op og en Bali-vlog, som I kan komme ind og se. Og på næste mandag kommer min Vietnam-vlog, så det skal I også glæde jer til. Men klokken den er 8:50. Jeg sov så godt i min seng, men jeg har faktisk fået syg ondt i nakken. Men lad os komme op på sengen. Jeg var til frisøren i går, så som I nok kan se, så jeg har fået en del kortere hår. Jeg har simpelthen bare fået klippet alt mit slidte hår af. Så kan man ligesom starte på en frisk. Og så har jeg sådan droppet alt, der har noget med farve at gøre. Men altså, jeg har jo også helt lyst hår i mig selv. Så ja, det giver ikke nogen mening. Jeg har faktisk fået nogle ting fra Ole Henriksen, hvilket er mega luksus. Og der fik jeg blandt andet den her Banana Bright Vitamin C Serum. Og øjencremen til. Noget meget nyt, der er sket, det er jo, at min kæreste er kommet med hjem til Danmark. Så nu er han altså også her. Han er ikke længere ude at rejse. Og nu bor vi sammen, så det er very nyt. Det her bliver en del af dit liv, skat. Vlog. Men i dag, der står den på æg, baked beans og en ostemad. Det kan vi godt lide. Er det en dag med mig? Det er en dag med mig. Kan vi bestille mikroovn? Nej, ikke mere mikroovn. Klokken er blevet 9 nu. Jeg har en halv time, og så skal jeg afsted. Det er faktisk fordi, jeg skal til sådan ret vigtigt møde. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Men det er min plan her for morgen / formiddagen. Så jeg har i hvert fald fået lavet min morgenmad. Og i forhold til mit hår, så er jeg jo så virkelig startet from scratch nu. Så jeg vil virkelig prøve at passe rigtig godt på det. Og så tænker jeg også, at jeg vil tage nogle af de her vitaminer, jeg har liggende. Det er sådan nogle hair and energy. Så er det sådan en stor fætter her. Fun fact, da jeg var lille, kunne jeg slet ikke sluge piller. Altså, det var et problem. Jeg har lige hoppet i noget tøj. Skjorten her, den er fra Uniqlo. Og så har jeg de her parachute pants, som er fra... Hvor er det nu, de er fra? Bershka. De er fra Bershka. Så tænker jeg, det kunne være flot med den her taske. Og de her brune Nikes. Sejt outfit. Skal vi lige lave status? Status er, at jeg har fået min skabe op. Sådan. Så vi er hjemme i 5 dage. Og det var faktisk, fordi han har købt det her skab med de her låger, og jeg havde nogle andre hvide låger. Så fordi jeg synes, det her var så pænt, så skiftede jeg faktisk også alle mine hvide låger. Jeg synes bare, det giver sådan en meget mere gennemført look med lågerne, der er sådan lidt beige i det. Det eneste, de mangler, det er bare lige nogle greb. Så der er bare lige lidt kasser rundt omkring. Men det skal nok blive godt, og I skal nok også få en house tour på et eller andet tidspunkt her i start efteråret. Da vi kom hjem, havde min mor også købt de her flotte blomster. De er blevet lidt døde nu, men jeg prøver virkelig lige at holde på dem. Ej, det ser så pænt ud. Ses om en time-ish. Skal jeg tage noget med ned? Ja, gerne. Men jeg tager også skraldespanden ned. Ja, og måske den er pap store, er det muligt? Nej. Nej, det er ikke det. Nej. 3 timer efter. Jeg har nu været til møde, og så tog jeg også lige en frokost med min agent efter. Så nu er jeg tilbage her i lejligheden, og klokken den er nu allerede blevet 1:05. Skønt, han er fuld i gang med at lave lejlighedsting, og der er også sket lidt. Skal vi hænge det der skilt op med vores navne? Ja. Yeah. Vi skal have et dørskilt på med begge vores navne. Hvordan er det gået? Det er fremragende. Så jeg har et navneskilt her, men nu bor vi jo ligesom 2, så jeg bestilte et. Det her, det skal jeg op i stedet for. Sådan. Vi har også et lidt mindre et af slagsen. Og det var fordi, da jeg skulle bestille det rigtige, så bestilte jeg bare på nettet, der hvor jeg også har købt mit allerførste dørskilt fra. Men jeg havde ikke lige set, at der var 2 forskellige størrelser, og den stod altså på den mindste størrelse. Så da den endelig kom hjem, så var jeg lidt surprised over, hvor lille det faktisk var. Men vi har tænkt os at hænge den op her på bagtrappen, bare fordi nu har vi det jo, så det kunne være ret hyggeligt. Er det fordi, den tømmer? Det er meget fint, synes jeg. Jo. Sådan. Det er sgu sødt. Det er meget sødt. By the way, vil du godt lige stå i sådan en lille thumbnail? Så er det mit, eller? Nej, jeg tager et screenshot. Hvad vil du tage et screenshot? Hvor er det sødt?
Jeg havde fuldstændig glemt dem her. Ej. Da Skjold blev udlært tømmer, så købte jeg sådan nogle her glas til ham i gave. Som sådan nogle store ølglas. Det er lidt en pokal til dig, Skjold. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg har rigtig, rigtig meget tøj. Og jeg har jo tre store skabe her, fyldt med tøj. Som jeg regelmæssigt er nødt til lige at rydde lidt op i. Fordi at jeg simpelthen også er nødt til at sælge lidt ud af det, jeg har. Men sådan er det jo, når man arbejder med det, som jeg gør. Men jeg har fået en opgave nu, og det er at sortere ud i mine jakker. Vi har nemlig vores entré her. Okay, der står lige lidt pap. Men vi har vores rigtig fine entré her, som jeg har prøvet at indrette lidt pænt, også med det her spejl. Og så har jeg sat en ekstra skohyld op her, fordi at jeg vidste, at Skjold også kom, og han sikkert også havde et par sko. Par eller to. Men vi har også en masse knager herude, hvilket er mega godt, men alle mine jakker hænger der, så jeg skal lige hurtigt rydde op i dem, så der også kan være plads. Tømmen. Den her, jeg ved vildt ikke, hvis det er. Jeg tror, det er Saras. Den skal hun have. Åh, vinterjakken. Den her, den lugter fisk. Nå, men jeg vil lige få styr på alt det her. Så har vi fået ordnet jakkerne, så mine jakker, de hænger derover og Skjolds jakker, de hænger her. Så har vi lige sådan en lille ekstra knage, hvor vi så hænger sådan net, hvis man lige er på vej ud at handle og... Ja. Klokken den er blevet 14.08 for at være præcis, og jeg sidder lige og bestiller noget til en kampagne. Og bagefter så tænker jeg faktisk, at jeg vil sætte mig og slappe af og se noget af en Harry Potter film, som jeg startede på i flyet på vej hjem til Danmark. Jeg så nemlig 1'eren, og så jeg noget af 2'eren. Så jeg vil se 2'eren færdig, og så er min kæreste og jeg besluttet os for, at vi vil starte, wow, det regner meget nu, at vi vil starte med sådan en Harry Potter marathon, hvor vi ser alle igen, for jeg har set alle, men det var da jeg var 12 år, så jeg kan ikke sådan huske det så godt. Og jeg vil sygt gerne se dem alle sammen på ny, også sådan, nu hvor jeg er ældre, måske forstår man lidt mere. Så vi starter i hvert fald på Harry Potter marathon for tredje film af. Jeg har fri for i dag nu. Klokken den er 14.30, og jeg har lagt mig i vores seng. Verdens bedste seng. Og så har jeg fisket min iPad op her, fordi at jeg skal til at se Harry Potter. Og det er faktisk lidt hyggeligt, fordi det siler noget udenfor, og jeg har åbent vindue, så det er sådan, man kan høre det, og sådan hyggetid. Klokken den er nu blevet 5:03, og jeg er simpelthen blevet mega sulten. Jeg fik set Harry Potter 2 færdig, og så min kæreste jeg aftalte, at vi ser 3'eren i morgen. Her senere skal jeg faktisk til håndbold. Vi har opstart i dag, så det bliver hyggeligt. Men jeg tænker lige, at vi skal have os noget aftensmad. Og det er sådan, at den her video den er sponsoreret af HelloFresh. Og det er ikke nogen hemmelighed, at jeg elsker HelloFresh. Jeg elsker virkelig konceptet og alt bag det. Og når jeg ikke bliver sponsoreret af dem, så betaler jeg også selv for måltidskasserne, fordi jeg bare synes, det er mega fedt. Det gør jeg. Så min kæreste. Min kæreste synes også, konceptet er rigtig vildt. Wow. Og vi skal lige vise, hvad vi har fået den her uge indtil videre. Her i forgårs, der fik vi den her lækre chili con carne. 10 ud af 10. Den var god, var den ikke? Det var helt fantastisk. I går, der fik vi også den her hurtig... I går der fik vi også den her hurtige chorizo rigatoni, og det var sådan en pastaret, og den smagte altså også virkelig godt. Jeg viser den også på min Instagram-profil. Jeg skal lige sige, at vi bestiller 4 retter om ugen til 2 personer. Det passer bare perfekt til os, og i forhold til portionerne, så synes jeg, at det er helt perfekt. Altså, jeg bliver i hvert fald mæt. Perfekt mæt. Ikke som en overspiser, men heller ikke som en er sulten stadig. Så i dag der skal vi vælge mellem det her sød chili-marineret svinekød, og det her, som er en mexicansk kyllingbowl, og jeg har allerede besluttet mig. Det bliver den her. Ikke? Mørkegrøn S. Var du god? Og hvis nogen af jer derude også godt kunne tænke jer at afprøve HelloFresh, så har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer. Med min rabatkode LUISE1199 kan I nemlig spare helt op til 1199 kroner på 5 af jeres måltidskasser. Hvilket vil sige sådan en kasse her, som I får hver uge med det, som I har bestilt. I kan enten gå ned og klikke på linket for at komme direkte til rabatten, og ellers så kan I scanne den her QR-kode. Og så skal det også lige siges, at HelloFresh nu altså har hele 28 retter at vælge mellem hver uge, hvilket er sindssygt mange. Og det skal lige siges, at min rabatkode kun gælder hos nye kunder inde hos HelloFresh, eller hvis du har haft opsagt dit abonnement i minimum 12 måneder. Vi sad i Singapore og bestilte 4 retter for de 4 næste uger, og det var ret sødt at gøre det sammen med dig. Så vi bestilte en masse lækre retter, jeg glæder mig virkelig til alt det, vi får. Jeg synes i hvert fald allerede, at det er blevet meget nemmere med aftensmad, fordi det ligger der bare. Man skal ikke tænke over det. Der ligger man på, så kan man lave den. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med at lave dagens aftensmad.
bowl. Så har vi også nogle tortilla chips her, og så har vi også en majskolbe hver. Det er fantastisk. Good taste. Det er da godt, Skjolde. Jeg har bare lidt svært ved at lave ris. Det bliver ikke helt, som jeg vil. Få lige kommet til nogle tips og tricks med i bunden. Til alle jer derude, der godt kan finde ud af at koge ris, kan I lige skrive jeres tips og tricks ned i kommentaren, for jeg har virkelig ikke knækket koden endnu. Jeg tror ikke, jeg har lavet gode ris en eneste gang. Og så brænder de altid på, selvom vi så, hvor meget smør vi faktisk tog på. Så det brænder på, og sådan, de bliver ikke sådan helt det der bløde, som man gerne vil have sin ris. De er altid lidt hårde inde i kernen, selvom jeg hælder mere vand på end det. Ja, jeg forstår det. Men vi vil spise den her lækre aften. Og husk, at jeg selvfølgelig har den her rabatkode til jer, hvis I også godt kunne tænke jer at prøve HelloFresh af. Det er i hvert fald en kæmpe anbefaling herfra, så bon appetit, og så ses vi senere. Jeg er lige hoppet i håndboldtøjet, fordi at jeg skal til håndbold første træning i dag. Så jeg cykler egentlig bare derhen. Det er lige en 30 minutter cykeltur til Rødovre. Men det er meget hyggeligt, fordi det er blevet godt vejr igen og solvejr, så det er godt. Og det er helt underligt, hvor kort mit hår er her nu. Det skal bare vokse ud. Men jeg vil hoppe afsted, og så ses vi senere. Velkommen til en ny dag. Jeg sov til sådan klokken 9, og i dag er det onsdag den 16. august 2023. Jeg skal lige have mig noget morgenmad, og så er planen faktisk, at jeg skal i fitness. Jeg begynder i fitness igen. Jeg har ikke været der i så lang tid, men jeg begynder i fitness igen, og ja, den sunde livsstil kører videre. Men i dag bliver også bare en hyggelig dag, fordi jeg skal også lige være sammen med Myrna, og så skal vi faktisk hen i den nye IKEA, der er åbnet sådan her på Vesterbro. Det var faktisk min kæreste, jeg tog derhen, men Katrine vil også med derhen, så vi tager hende med. Min kæreste er ude og løbe lige nu. Jeg vaskede den her læderjakke og den her grønne taske, fordi de er i sådan noget fake læder, altså ikke rigtig læder, men det der PU læder. Og så ved jeg ikke hvorfor, men det lugter seriøst af fisk, og der er sikkert nogen, der godt ved, hvad jeg snakker om. Men det er totalt mærkeligt, så nu har jeg sådan vasket den, og nu hænger det lige til tørre, men den er ikke helt tør endnu. Jeg tænker egentlig bare, at jeg skal få lavet mig noget morgenmad, og jeg tror bare, den står på det samme som i går. Så er der morgenmad, og jeg fik lige lavet lidt mange bønner. Oops. Men jeg har fået lidt inspiration af den her morgenmad fra sådan English breakfast, fordi jeg elsker English breakfast. Og jeg synes lige de der bønner. Sådan, jeg har lige været typen, der tog ketchup over min scrambled egg, men jeg synes bare, hvis man blander det med de der bønner, hvor der er sådan det der tomatsauce, smager det bare så godt. Klokken den er blevet 10:48. Shit, jeg har været lidt langsom, men jeg har lige sådan ruttet op og sådan noget imens også. Min kæreste han er også kommet hjem, og han er i gang med at smække den her skænk op på væggen. Så det bliver dejligt. Og jeg lige har blevet træningstøjet og en hoodie, og så har jeg faktisk fået den her mega fede tote bag af min veninde Emilie. Hun har nemlig produceret dem her, og så sælger hun dem inde på sin hjemmeside, hvor hun også sælger sådan træningsprogrammer og sådan noget. Hun er mega sej. Men der kan være alt i, fordi at efter jeg har været i fitness, så mødes jeg lige med Myrna, og så tror jeg lige vi sådan soler os lidt, fordi at man godt nok ikke fået særlig meget tan den her sommer. Du er god. Vi ses. Godt, så klokken er blevet 13. Jeg har været i fitness. Så mødtes jeg med Myrna, og vi har siddet og solet os lidt. Så lige pludselig, så pudrer min kæreste op i en båd. Og vi var sådan der, hvad? Fordi vi sad og solede sådan ud ved Kalvebod Brygge. Så kom han sgu bare sejlende, så nu er vi ude og sejle. Hygge. Ej, det var en surprise, skal. Vi var lige hurtigt hjemme og lægge vores ting, og vi skal også lige tisse. Skjold, han sejlede direkte til IKEA, men nu skal vi lige ned på cyklerne igen, så vi kan komme hen til den nye IKEA København. Hey, til IKEA-fest. IKEA-fest. Nå, er du klar? Yes. Vi kommer til den nye IKEA, og vi har bestilt IKEA-mad. Det er barndomsmad, det her. Mums. Og så har vi også bestilt kage. Det var totalt kaos, fordi der var mega mange mennesker deroppe. Og der var en dame, der sprang over mig direkte. Og jeg blev så sur. Hvad sker? Hvis I ser med, så aldrig springe over. Det synes jeg, det er den mest cringe, man kan lave. Det er at springe over. Nå, selv. Så det smager godt. Vi har været i den nye IKEA nu og spise, og vi er glade københavnere, at der kommer en IKEA. Det bliver mega fedt. Men Katrina sagde, at hun lige skulle hen og shoppe i en eller anden italiensk shop. Den her Supermarco, så der skal vi lige ind. De har en masse ting fra Italien. Hvad skal du egentlig have? Jeg skal bare købe en hel masse italienske ting til sådan en lille kur, vi er ved at lave. Nå, er det rigtigt? Så jeg vil lige se det, så jeg cyklede lige med, men skal han er taget hjem. De har virkelig nogle lækre ting her. Jeg har i hvert fald fundet noget lækkert. Det der bliver min snacks i aften. Og så nogle lækre pastaer. Noget olivenolie, for det manglede jeg. Og så de her fløder med trøffel. Der står i hvert fald det fløde med sort trøffel. Og så er det på tilbud. De koster kun 10 kroner for sådan to stykker. Kan man sådan noget, hvad er det også? Det gør det da. Katrine har også fundet en masse lækre ting hernede. Jeg er lige kommet hjem, og jeg tænker faktisk gerne lige at vise jer, hvad jeg købte i den der italienske, så vi får lige et lille haul. Okay, så det første jeg købte, det var sådan en olivenolie her. Vi mangler faktisk en olivenolie, og så tænkte jeg, ved du hvad,
lad mig lige være lidt luksus og købe en der. Så købte jeg sådan nogle her fløder. Det kostede vitterligt kun 10 kroner, som I så, og det er med trøffel. Så man kan lave sådan en lækker trøffelpastaret. Så købte jeg de her pastaer, som seriøst er mine yndlings. Rigtig gode italienske pastaer. Og til sidst så købte jeg så 2 glas oliven. Først havde jeg kun lagt det her ned, men så tænkte jeg, det er ikke nok. Så jeg købte også lige en ekstra en. Og det her, det er min aller yndlings oliven. Det er sådan de store, sådan helt grønne italienske nogen. Og det sidste, det er en mega lækker parmesan. Det var sådan, jeg virkelig, altså sådan ostehimmel derhenne. Men mums, så der er i hvert fald til at kunne lave en lækker pastaret. Og det blev i alt 318 kroner. Det er jo lige lidt dyrere end et normalt supermarked, men altså, det er jo mega lækkert. Jeg er virkelig sådan en luksusdyr, har jeg fundet ud af, sådan jeg kan virkelig godt lide sådan nogle ting. Det handler om at gøre livet lidt ekstra. Og i forhold til HelloFresh, så får vi jo 4 måltider om ugen, hvilket selvfølgelig også vil sige, at der også er nogle dage, hvor at man ikke har et måltid for HelloFresh. Men det passer egentlig helt fint, fordi så kan man også lige lave noget selv, hvis man har lyst til det, og tage ud og spise, eller hvis man skal hjem til ens forældre at spise, eller sådan noget. Så det synes jeg bare passer vildt godt. By the way, man kan godt få flere måltider leveret om ugen, bare lige, hvis der er nogen, der gerne vil det. Min kæreste og jeg var også i IKEA her forleden. Jeg ved faktisk ikke, om I har set det, men han har fået sådan de her greb på, og jeg har fået min nye skabslåge, hvilket jeg elsker. Og jeg skal lige vise jer noget, fordi jeg købte sådan nogle ruminddelere, da vi var derhenne. Så nu har jeg endelig kunne få styr på mit træningstøj. Det har nemlig bare ligget i sådan en stor rodet bunke, så nu kan jeg ligesom se, hvad jeg har. Alt det her, det er sådan shorts, tights, så er lange tights derinde. Alle mine sportsbehover. Så har jeg sådan nogle shorts, jeg spiller håndbold i. Alle mine træningsbluser og træningstoppe. Så det er jo perfekt, og nu kan jeg lige se, hvad jeg har. Det er så dejligt. Klokken den er blevet 8:15. Klokken den er blevet 8:15, og mor, jeg overhovedet skulle have mad. Ej, jeg købte jo de der lækre ingredienser, hvilket var totalt spontant i den der italienske supermarked. Men her er retten simpelthen. Det er bare sådan en helt plain pasta, fløde, trøffel, oste, parmesan, ret toppet med frisk persille. Det er en fyld med næring, ej. Hvorfor er det det usunde, der skal smage godt? Taste test. Prøv lige at se, hvor creamy den her fætter ser ud. Ja. Åh, men det smager god råvarer. Wow, den smager godt. Smager fantastisk. Super lækker. Den der pastaret, den smagte seriøst af pastaretter, man får på italienske restauranter. Jeg siger det bare. Jo, men vi har fået spist, og vi har ryddet op i køkkenet. Og nu er klokken blevet 8:15, og nu står den simpelthen på Harry Potter. Så vi skal se Harry Potter nummer 3. Jeg tror, den der var fangen fra Azkaban. Jeg vil lige hurtigt gøre klar her i sofaen med nogle puder og dyner. Det er så virkelig fedt, at alle Harry Potter'erne er inde på HBO. Og det er endnu mere fedt, at min far har HBO, så jeg bare kan se dem. Det er bare bad. Her, prøv lige at kigge. Harry Potter 3. Og de siger i filmen, så siger de Harry Potter. Prøv lige at sige det. Kom nu. Jo, på britisk siger lige Harry Potter på britisk. Okay, jeg kan sige Harry Potter. Prøv lige at høre, hvor mange accenter jeg kan sige Harry Potter. Vi starter med dansk accent. Harry Potter. Så siger vi britisk accent. Harry Potter. Så siger vi tysk. Harry Potter. Ej, jeg tror, den er god. Amerikansk. Harry Potter. Nej, Harry Potter. hvad mere? Russisk. Harry Potter. Nej, jeg ved nu ikke, hvordan man siger russisk. Russisk. Hvad med indisk? Harry Potter. Er det så folk, der bliver sure over? Det ved jeg ikke. Ej, for men det er jo en fucked up verden, hvis folk bliver sure over sådan noget der. Jeg siger det bare. Ja, jeg ved det godt. Det er jo bare accenter. Men hvad skal de skrive, hvis de har set hele vejen hertil? Harry Potter. Okay, så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Harry Potter. Så vil jeg selvfølgelig takke dig ved at like-reacte din kommentar. Og så husk, at jeg har den her rabatkode til HelloFresh, som I kan benytte jer af. Det er alt sammen bestående i beskrivelseboksen, så tjek eventuelt den ud. Og så har jeg ikke mere at sige, end at vi ses på næste mandag, som kommer til at være en Vietnam-vlog, for da vi rejste op gennem Vietnam i 10 dage. Så stay tuned, og så ses vi selvfølgelig på næste mandag. Hej hej!